Hej og velkommen til Vordingborg. Jeg hedder Charlotte Henkel og er byplanlægger og projektleder i Vordingborg Kommune. Og i de her år, der er Vordingborg med i Interreg North Sea-projektet Connected River, med det formål at få skabt noget ny interesse og få skabt noget mere aktivitet på Sydhavnen og på Masnedø på den anden side af vandet. Vi er på nuværende tidspunkt i dialog med en stor del af områdernes interessenter. Vi vil gerne involvere dem i hele processen, så vi sammen kan udvikle idéer og løsninger til, hvordan vi får skabt mere interesse og dermed mere liv både ved og på vandet. Her fra Masnedø-siden får vi et rigtig godt billede af Sydhavnen med kulturhuset, medarbejderboligerne og det midlertidige hotelskib, hvor broarbejderne bor. Samtidig kan man også se de etageboliger, der har ligget her i en del år, meget attraktivt ud til havnefronten. Desværre har vi også nogle tomme byggegrunde, som vi har et stort ønske om at få skabt ny interesse for at udvikle på. Togene har siden 1937 krydset Masnedø og den gamle Storstrømsbro til Falster. Men dette ophører i 2027, hvorefter Vordingborg Kommune overtager baneterrænet til andre formål. Om ganske få år, når baneterrænet ikke længere bliver brugt af togene og bilerne, har vi jo mulighed for at bruge det her fantastiske landskabselement til andre aktiviteter og andre faciliteter, hvilket Connected River-projektet blandt andet skal hjælpe med at finde løsninger på. Her for baneterrænet på den gamle Storstrømsbro ses det igangværende byggeri af den nye bro, som vil stå færdig i 2027. Connected River-projektet skal resultere i en ambitiøs udviklingsplan for Sydhavnen og Masnedø, så vi i fremtiden kan tiltrække byens unge, flere turister, foreningerne og også meget gerne tiltrække nye investeringer og mere bosætning til dette skønne område i Vordingborg.